Hvad laver du? Det var så behageligt, mand. Er du vågen? Nu er jeg. Nå, det var godt, dreng. Er du klar? Nej. Hvad laver du? Jamen, det var... Ved du, hvad der er glemt? Hvad? Det er dine tæer. Nu har din tålugt op under mine negle. Lige Det skal det da ikke være. Jo. Nej, men lige om lidt, så stikker jeg mine fingre op i din næse. For sådan. Ja.